Carsten drømmer. Det svier. Carsten drømmer. Carsten går rundt i sit liv med forklæde på. Der står Weber printet med hvidt. Normalt laver han kun mad om sommeren, men denne vinterdag er konen på aftenvagt, siger hun. Hun kommer nok snart hjem, og ovnen er varm. Barbecue lime marineret flæskesteg, 3 for 100. Carsten drømmer. Ude i garagen står hans grill. Er gjort vinterklar og er helt kold. Grillsteg termometeret viser 4 grader plus, og det støvregner. Angsten for rust og manglerne er allesteds nærværende. Carsten drømmer. Nærliggende villavej. Det svier. Kort forinden havde en kraftig efterårsbrise taget fat i grillens Weber termobetræk og blæste om bag den nærliggende villavej, hvor det landede på en hæk mellem 2 matrikler. Det viste sig, at brisen havde blæst i hele kvarteret og havde rusket op i alle matriklernes grillbetræk. Betrækkene ville være svære at finde. Det er lang tid siden. Carsten tager en tår af vinen, 3 for 100. Flasken er allerede halvfuld. Han havde netop klippet sine tånegle for bordenden. Det sviger stadig. Vitaraen bremser behendigt op under det valmede garagetag. Hun stiger ud af vognen, tager fat i hanken om grillkullene. 3 for 100. Hun kigger ind ad det belyste vindue og stivner. Han klipper tånegle igen. På de kolde herregårdssten lægger fruen sig ned. Hun lægger sig. Når sommeren kommer, skal hun igen spise med naboerne og høre historierne om alle de andre, der fik deres grill og merchandise på tilbud. Det ærger ham så inderligt. 3 for noget. Carsten drømmer.